Cykelholdet Team Easy On er netop vendt hjem fra Polen, og selvom de hverken fik flere sponsorkroner eller en ny hjælperytter til holdet, er forventningerne større end nogensinde. I dag er sportsdirektør Henning Primdahl nemlig taget ind til Dansk Cykelunion for at hente de wildcards, der skal give holdet adgang til Tour de France. Hvad kan jeg gøre for dig? Ja, vi har en aftale med Dansk Cykelunion. Ja. Angående nogle wildcards, vi skulle hente. Jeg ringer lige til cyklen. Ja, det ved de, hvad det drejer sig om. Det er helt sikkert. Det kender de, så er der dame. Det er Annie nede på receptionen. Bare sig det, Henning Primdahl. Ja, lige nok. Det ved han satte dame med mig. Jeg skal morgen komme op til jer lige om et øjeblik. Ja, det er fint. Det er satte det godt. Jamen altså, det er jo der, at Team Easy On får endelig adgang til turen 2004. Det er særligt nemt med dig, wildcardsen lige kommer. Så det er høj cigarføring og klaphat, som vi kan se. Kom bare, der satte nemme. Nå, god morgen, Jesper. God morgen. Så er der den der. Velkommen. Så er det satte nemme den store dag der, hva? Skal vi gå ned og se på det? Ja, du kan satte nemme ro her og glæde mig. Ej, hvor satte. Så er det bare lige ned i jakkelommen med de wildcards, hva? Så er det. Så er det satte nemme nu. Så er det satte nemme nu. Åh, er der. Nå, det er særligt med fest, da. Det er helt sikkert, det er fest. Gutterne, de går hjemme hos undertegnet hjemme i privaten og pynter op, du. Du kan særligt nemme tro. Det bliver et brag af en fest senere, da. Today, it's a party. Men nu må du lige have mig undskyld. Jeg skal lige have de nyeste pølser hårene ud. Så i dagens handling, der har jeg bagt næsten 200 pølser hårene. Fordi jeg har sådan, at mit motto, det er... Det er, skal du være fest, så lad du være fest. Altså, nu må det lige få boostet nogle flere af de balloner op, så vi kan nå blive klar. Så laver lige noget salat imens. Gæsterne, de kommer lige med lidt. Hot for the nation ball, hot for the nation ball, hot for the nation ball, hot. Hot for the trial cup, it's for the spade falls. Nej, det er fordi, der skal vi rigtig have noget, en rigtig fest. Fordi når lige Henning han kommer tilbage med de wildcards, så skal vi have det rigtige ved noget, der skal fejres, ikke? Du kan satanæmme rende mig i røven. Satanæmme rende mig i røven. Nej, du kan satanæmme rende mig i røven. Det kan man være med til. Nej, ikke nu. Ikke nu. Jamen altså, du kan vel sammenligne det med en juleaften, jeg havde, da jeg var en bitte knægt. For en 18-20 år siden. Hvor jeg ønsker mig sådan en elgitar. Sådan en rigtig rock- og rullegitar. Hvad får jeg? En trompet. Ej, du kan sætte dig ned med tro, jeg var skuffet. Og det er nok i den samme følelse, jeg har i dag. Skuffelse, du. Hej, mutter. Hej, det er Hense. Ja. Nej, vi kom ikke med. Nej. Nej, vi kom ikke med. Nej, de er fuldstændig tonerøven på os. Ja. Er du hjemme? Nu? Ja. Nå, men så kigger jeg nok lige forbi. Så er der bedst bud efter os, hva? Hvem må det kan være? Goddag. Goddag, fader. Velkommen til fest.
Det er godt at se dig. Hvordan har du det? Jamen, jeg har det godt. Har du det godt? Det er jo godt. Trælde for øj. Goddag, måde. Velkommen for det body, som du selv bræsjes. Nej, det er så Bippen, som jeg kører ude på cykel med. Det er min fætter, det er min måde, ikke? Og det er min søster, Anne. Bippen, det kan jeg så godt. Nej, du har taget en gave med til mig. Det skulle du da ikke have gjort, ikke? Nej, du har bakt pølsehorn. Ja. Var det horns? Nej, du har bakt pølsehorn, det var det. Det har jeg altså gjort. Man kan nærmest ikke få op pølsehorn nok, når først det lige der skal være fest. Nej, det er jo det. What the smoke? Det har jeg også tænkt på. Nej, Brim, ikke det. Nej, det er ikke noget for det. Kom, vi har jo også en banner nej. Til det her. Har du lavet et banner, så er det? Nej, ja. Nej, nogle små på dig til at stoppe. Hvad står der der? Godt, god sending. Ja, det er da fint, det er da. Den skal da ud og hænge ude i carporten, hva'? Ja, det skal den. Ja, det skal den. Nå, Hansi, den går det. Hvad? Her er lidt til at trøste dig med. Åh, du er da god ved mig, Mother. Kan du ikke tænke dig at tage det der? Kan få lidt at trøste dig ved. Du er nærmest den eneste, der er god ved mig for tiden. Det er noget kedeligt noget, det der. Nej, men Bobby og Pim, jeg træner noget. Jeg træner nærmest 2 gange om ugen i et halvt år. Ja. Det er gul saftevand. Ja. Det er den, jeg godt kan lide. Det ved vi jo, at det er den, du gerne vil have. Ja, ja, derfor behøver du ikke at bælge. Nej. Ja, vi lukker den nu lidt. Du kan ned og ligge igen. Ja, ved du her. Kunne du så ikke lige bruge Sørensen? Ham har du jo altid kunne finde trøst ved. Her var her Sørensen. Ham har du jo altid kunne finde trøst ved. Helt, er du helt lille. Her så, her Sørensen. Så kan du jo også nu. Hvad? Kan du huske mig, her Sørensen? Jeg har lyst til at blive her, mutter. De sidder hjemme og venter på, at jeg kommer hjem og fortæller den gode nyhed. Ja. Yeah. Bobby og Pim. Ja. Yeah. Jeg aner ikke, hvad jeg skal sige til dig, mutter. Jeg er fuldstændig blank, du. Jamen, du ved, at du skal sige det, det passer. Og sige sandheden. Det kommer du længst med. Men det er satanæm svært. Ja, det er det. Det er svært, når man har lovet dem, at de skulle med til Tour de France. Ja. Yeah. Men du skal jo holde dig til sandheden, ikke? Og ikke gøre ligesom din far, som ikke holdt sig til sandheden. Hun er god ved mig, min mutter. Hun er sagernæme nærmest den eneste, der er god ved mig. Alt det, så har hun godt råd til mig. Farvel, Hansi, min gode dreng. Kan du så have det rigtig godt? Tak for nu, mutter. Og så husk at sige sandheden. Kan du have det godt? Tak for nu, mutter. Så kom snart igen. Det gør vi. You just swallow. Whatever you want, så er der Rikard Donner, altså. Nå tror jeg lige, fordi nå kommer Henning snart, så vil jeg lige gå og hente. Whatever you want. H4 for the status quo. We're going to Ibiza. Nu tror jeg lige, vi bliver nødt til at gå ind i stolen, fordi nu kommer Henning lige om lidt, så vi skal ind og være klar til at skåle med. Yes. Jamen, lige nu der er stemningen simpelthen helt op på kogepunktet, fordi nu lige før Henning han kommer, og så bliver det rigtig spændende, når lige han kommer, og så skal vi rigtig have en ordentlig fest, og for at fejre det wildcard. Og så det, når Henning kommer ind, så er det bare med at få flaget med flaget, ikke? Ja, ja. Så, og så fordi altså, det er vigtigt, at vi lige sådan viser, at det er en festlig dag, ikke? Det er sådan nemlig ikke sjovt, det her. Hey! Come on, Kelly! Hey! Come and get for the flax and the Rieke Donis. Tak skal du have. For everybody.
Henning? Henning, vi har telefonen, det er jo Alcard, ikke? Henning, vi har telefonen, det er jo Alcard, ikke? Se sandheden, Hanse. Se sandheden, Hanse. Se sandheden. Ja tak, det er vi klar over. Men altså, der står de. De er dine bedste venner. Dem, der kæmper for dig. Dem, der slider for dig. Dem, der ser op til dig som leder. Stå og kig dem i øjnene. Hva? Hvor en helvede siger du sådan noget til dem, uden de bliver kede af det? Måske lige løbe efter en gang, gutter. Fordi, vi er på vej ned til turen. Vi skal have bøjlen. Vi kan sætte det med på. Vi skal have Frankrig. Ja, for helvede. Du er det du kan sætte det med på. Vi skal have Frankrig. Du kan sætte det med på. Vi skal have Frankrig. Ja, for satan. Vi skal have Frankrig. Det kan jeg sætte det med, siger jeg. Så lige ved der røven. Jeg tror lige, du skulle næsten ikke få det wildcard. Nej, der var jeg godt lige ved at blive lidt nervøs, for det står derud til på Henning, at han ikke får de wildcards, sådan så vi ikke kunne komme ned til turen. Men der viste sig så, at det havde han så fået. Så det var en lettelsens suk. Vi skal på vej ned til turen. Vi skal have baghjulet. Velkommen. Det introducer sig. Det er sat nemlig ikke noget problem overhovedet. Kan vi sat nemlig ikke, hvorfor jeg fokuserer så meget på de åndssvage wildcards, når der findes tusindvis af andre måder at komme med i turen på? For eksempel afhusbilletter. Hvad satan sker der, Henning? Har vi fuldstændig glemt afhusbilletteren? Der er altid hold, der ikke møder op og henter deres billetter, når turen den starter. Det er nok det ligesom, når du skal i biografen. Så er der folk, der ikke møder op, så står der nogen, kan få dem i stedet for. Det er fuldstændig glemt, Henning Grimdahl. Hva? Er han fuldstændig hoppen af? Ja, det var han, sagde Nema. Så nej, det var sagde Nema en lettel, så jeg lige kom i tanke om det. Så nu bare med at være først i køen her til sommer. Når afbudselvælderen lige skal hentes. Så...